Stoika. Er det mig? Jeg hører bare. Nej, det er bare den næste. What? Jason Lucas. Skal man betale eller noget? Hvad det var noget? Ikke pas. Godt, de har lavet sådan, man skal betale for det. Det vil godt nok være. Det har de bare ikke gjort. Nej, det må de ikke have gjort. Jamen, så hvad med den der, jeg ikke har set endnu? Der er også Two Girls, One Finger. Den har jeg ikke set. Det kan du også vide. But Christopher Master posted a video talking about the Reaktion på YouTube. Det må ikke vise. Hvorfor ikke? Så fanger han alle 4 personers reaktion. What? Stoika. Hvor kraftede mig. Det er det samme. Gud, nej. Okay, ja. Det er for dårligt. Jeg tror ikke, det er min du skal betale. Det var Det var registreret, ja. Så skal du næsten... Ej, du skal starte med... Du skal starte med... Hvad hedder det? Two Girls, One Cup. Okay, er den der værre? Oh. Optager stadigvæk. Meget fedt. Ja. Du skal nok bruge din arbejdsmail til det. Hvorfor ikke? Jeg skal i hvert fald ikke bruge min private mail til det. Ej, buh. Jeg har set den. Yes, ej, jeg skal kunne finde den. Jeg også sikkert godt finde den. Ja, det er godt. Jeg sagde så, ja.